Mere BOC. Mere, mere end musik. Hvad hedder næste sang, vi skal tjekke ud? Vi skal tjekke Dykeman ud. Og skal lige se, om det, er det stadig på samme måde som det der Dykeman i New York? Dykeman Park, hvordan stemmer man til det? Dykeman Basketball Tournament. Jeg ved ikke, om det er derfor, for der er i hvert fald sådan et... hvad skal man kalde det? Super kendt basketball, whatever, park, whatever the fuck man kalder det, i New York, som sådan er mega stort, og som har været nævnt i alle lyrics og sådan noget nogensinde, især fra New York hip-hop, og der var engang noget med Jim Jones, nogen fra Dipset, og en masse cast, der skete i Dykeman og sådan nogle ting, det kan man selv gå ind og finde ud af. Så det er det derfor. Lad os se, den er produceret af Nicki Pyande, og igen, jeg kan ikke se, hvem der er featured på lige nu. Så måske et vers fra en anden, men i hvert fald Jilly Jumps Casey. Let's go. Bang, konto, den går boom, ligesom. Hun kan lide, hvad der er min zoom, ligesom. Ny bil, den går room, ligesom. Ja, ligesom. Når vi kommer ind i room, det går. Okay, wow. Fuck, man. Nej, det er helt galt, det her. Eller, rewind, vi skal høre det forfra, det her. Bang, konto, den går boom, ligesom. Hun kan lide, hvad der er min zoom, ligesom. Ny bil, den går room, ligesom. Ja, ligesom. Når vi kommer ind i room, det går. Det er tornado, det er monsun, ligesom. Se, hvad der er min... Okay, wow. Det der er fuldstændig galt. Kulikøsninger, der er kommet frem igen. Thank you. Åh, hvor er det dejligt det her. Og der er også en eller anden amerikansk sang, hvor det her er sådan like, er en del af omkvædet. Er det ikke det? Jeg har lige glemt, hvad det er off the top her. Men 2021 grimy New York vibes. Ja tak. Ja tak. Min postkasse bomben til at sidde lands. De vil have min tid, men jeg kan ikke spille den. Hvis de ikke snakker penge, det må lige vende. Rykker frisk, tager nogle træk, gør det storslået. Tid er penge, jeg lever ordsprog. Ikke rør mit outfit, det udgår. Vær sikker på, når jeg får noget, så får min bror noget. Diamanter danser som en spasme. BLS for handsker til maske. I gang, når du ved, hvem du skal ringe til. 50 er til en vidt, at de ser woo-woo. Alt sammen er poppet piller, alt sammen på Pluto. Sindssygt det her, fordi at... Jamen, der er også nogle ting undervejs. Sådan, i hiphop, så er det sådan mega typisk at sige, if it ain't about money, we ain't talking. Hvis det ikke handler om penge, så har jeg ikke tid. Og så bare det her med, der bliver sagt, hvis det ikke handler om penge, så det må lige vente lidt, eller hvad det var. Og det kommer til at passe sammen med alle de andre rim, som er skrevet i verset. Det her, det lyder super spændende. Og så skal jeg lige høre, hvad er det, vi får på andet vers her? Tilen, vidt, at de ser woo-woo. Alt sammen er poppet piller, alt sammen på Pluto. Vi får beton, fra kvarteret, vi får susu. Kiko ved, hvordan man fester, Kiko er der skru-skru. Gælder okay, mami. Har du nogensinde made love til en Danmarki? Gæld okay, mami. Har du nogensinde lavet love til en Danmarki? Okay, Jilly, igen, all in. Vi får lov til at nyde hans egen stemme. Og det er så sjældent, vi bare hører ren Jilly. Er det ikke det? Rewind, vi skal høre det vers forfra. Woo-woo, alt sammen er poppet piller, alt sammen på Pluto. Vi får beton, fra kvarteret, vi får susu. Kiko ved, hvordan man fester, Kiko er der skru-skru. Gæld okay, mami. Har du nogensinde made love til en Danmarki? Hun siger, hey papi, you too crazy. I come a friend, Aki. Scandalu, set it up. Baby, tell the truth. Hun troede, hun var min dame, så hun banner nu. Bang, konto, den går boom, ligesom. Super fed levering. Altså, ja, der bliver brugt nogle af de der udtryk der. Mommy, papi, whatever. Men igen, så er det med et glimt i øjet. Og levering og lyden, lydbilledet. Fuck, jeg er forelsket i det her. Det lyder som et eller andet, som, I don't know, French Montana ville hoppe på, eller Moneybag Yo kunne hoppe på det her også. Hun kan lide, hvad der er min zoom, ligesom. Ny bil, den går room, ligesom. Ja, ligesom. Når vi kommer ind i room, det går. Pistolen ryger som en junkie, ligger ved det dødsleje. Nu er du lige pludselig åndelig, helt sort, alting. Ligesom Batman i Batmobilen, med en model, der passer efter profilen. Du kan ikke
penge som en cupid med et led, der mangler. Jeg åbner ild hurtigere end en kalendergave, for jeg har den ekstra nave og tro, der flytter 11 bjerge. Du glemmer selv, for gemmer sex i revolvertrumlen. Det gælder alle københavner, der befolker junglen. Da jeg så Casey klædt som Cameron i Paid in Full, tænkte jeg, det er en mand efter mit hoved, det B.O. Bang, konto, den går boom ligesom. Okay, det der vers var også helt galt. Hvem var det? I don't know, lad os høre det igen, fordi der var fucking bars på det her vers her. Jeg åbner ild hurtigere end en kalendergave, for jeg har den næste nerve, tro der flytter 11 bjerge. Jeg åbner ild hurtigere end en... Hvad? Nej, wow. Vent, vent, vent. Det er jo så sindssygt. Jeg åbner ild hurtigere end en kalendergave, for jeg har den næste nerve, tro der flytter 11 bjerge. Kalendergave, ekstra nerve, tro der flytter 11 bjerge. Der bliver rappet på det her shit her. Ja tak. Da jeg så Casey klædt som Cameron i Paid in Full, tænkte jeg, det er en mand efter mit hoved, det B.O. Og prøv at se igen, Cameron, Paid in Full, du ved, og så titlen Dykeman og sådan noget, det må være det, man har gået efter. Damn, man, I love this hip-hop shit, let's go, man. Boom, ligesom, hun kan lide, hvad er min zoom, ligesom, ny bil, den går room, ligesom, ja, ligesom, når vi kommer ind i room, det går, det må soon, ligesom, se hvordan vi tager de moves, ligesom, ja, ligesom, det er tornado, det er to advokat på telefon, de øjne på mig som kaplum, jeg var 10 nede, nu jeg 100 op, klar til fuck på 0 op og tusser op, da jeg så en comment, tænker kunne jeg godt, da jeg så veninde, tænker kunne jeg også. Ey, BO4L, du ved vi op, du ved det siger sig selv. Hun har lappet og lavet en tier til. Er der for min brødre, hvis det siger til? Ey, ingen er sine. Okay, så Jams havde et vers, hvor jeg var sådan helt, okay, er det virkelig hans stemme? Og så var der nogle gange undervejs, hvor man selvfølgelig kunne høre, at det var ham. Hun har lappet og lavet en tier til. Er der for min brødre, hvis det siger til? Ey, ingen er sine af dem. Investér ind til den pris, den vil stige igen. Har kontakter fra Norge, Sverige, ned til Libyen. Har et par mys, du skylder par, der ser kimer dem. Bang, konto, den går boom, ligesom hun kan. Super fedt, altså, det her er bare dejligt. Det er bare dejligt. Ja, yeah, ligesom når vi kommer ind i room, det går det er tornado, det er monsoon, ligesom se hvordan vi tager de moves, ligesom ja, yeah, ligesom Det her, det var også bare dejligt. Wow. Sangen Dykeman, sang nummer 8, den kommer fra samme hylde. Den er måske endnu mere hiphop end sang nummer 2 perspektiv, men den er bare fantastisk. Jeg elsker de sange. Igen, tak fordi at I leverer sådan noget musik her, og tak til alle jer, der ser med. Tak til alle jer, der ser med helt til enden. Skriv, hvad I synes om sangen. Det er ikke det der hit, det er ikke det der Ibiza, det er ikke det der Vajamor, de har forsøgt her. De har lavet en sang fra hjertet af til nørderne. Det er fantastisk. Skriv, hvad I synes. Tak fordi I så med. Peace.